Når du holder ferie i en storby som Hannover, så er der ingen tvivl om, så kan du spise mad fra hele verden. Alle verdens køkkener findes i alle store byer. Sådan er det for det meste i dag. Men hvis du virkelig skal prøve noget, der er lokalt, så vil jeg anbefale, at du simpelthen spiser Leibniz Kiks. De blev lavet for første gang her i byen i 1889, så det er stadigvæk byens stolthed. Og ja, så rent faktisk kan man jo sige, at du kan tage til byen her, og så kan du simpelthen leve af kiks og vand, lige så længe du er her. Men det er nok de færreste af os, der kun vil leve af vand og kiks på en ferie, så heldigvis er der også andre steder, som for eksempel den gamle markedshal Markthalle fra 1892. Her kan du købe masser af lækkerier til fornuftige priser, og så sætter dig ud i parken og nyde din frokost. Det er især et godt tip, hvis du rejser med et lidt stramt feriebudget. Et af de beviser, der er på, at Hannover virkelig er en international by, det er herinde i Markthalle, hvor du simpelthen kan finde madboder fra hele verden. Og selvfølgelig er der også en lille bod her med dansk mad. Der er smørbrød, der er æblekage, der er snaps og kokjo. Men jeg tror nu, jeg skal prøve noget helt andet. Der er naturligvis også helt traditionelle steder, hvor du kan spise tyske specialiteter som wienerschnitzel, pølser og sauerkraut. En helt særlig kålret. Der findes hyggelige gårdhaver, hvor du kan sidde ude og spise, eller de såkaldte Gasthof, altså kroer, hvor det traditionelle tyske køkken tilberedes med stor kærlighed til lokale råvarer. Die erste Pflicht als Mensch in der Gesellschaft, gut zu essen, und zwar gutes Essen bedeutet ja nicht nur gut zu sich zu sein. Gutes Essen bedeutet auch gut für die Produkte, für die Lebensmittel und damit für das Land zu sein. Aber wenn du gut isst, bist du automatisch nachhaltig. Bist sehr oft bio und bist sehr oft regional. Wir machen ein Brot, das ist das Brot der Freunde, eine Erfindung von mir, die jetzt ein Bäcker hier in der Stadt für uns backt im Joint Venture. Zwei verschiedene Sauerteige, keine Hefe, sondern nur Sauerteig, Wasser und Mehl, top. Wir haben die Permanentkultur Kirchhorst, ein großes Grundstück, wo eine Permanentkultur herrscht, das heißt, die Pflanzen, das Gemüse, das Obst besamt sich selber und es wächst nur das, was die Natur hervorbringt. Wir haben tolle Ziegenkäseproduzenten, wir haben Menschen, die Tomaten machen, wir haben Fischräuchereien in der Nähe, Biometzger, Biohöfe. Die Auswahl ist riesig. Kochen ist eine sehr, sehr anspruchsvolle und sehr komplexe Aufgabe. Und es gibt Köche, die darüber völlig vergessen, für sich selber zu sorgen. Ich habe immer sehr, sehr gut für mich gesorgt. Christophs kærlighed til mad er ganske tydelig, og efter kun få dage i byen vil du opleve, at du spiser rigtig godt, og så oven i købet til yderst fornuftige priser i forhold til lande som Italien og Frankrig.